Hey, what's going on, guys? It's Brizzy, and I'm back in this hall, ready to produce some skills. I dag der kommer det hele til at handle om fodbolden og den her kasse, boldbur, eller hvad du nu end vil kalde. Jeg skal simpelthen på alle mulige forskellige måder se, om jeg kan få bolden ned i kassen. Så lad os komme i gang. Around the world, trick shot. En lille hæl, trick shot. Han kommer kørende, han kommer kørende. Husk at finde en ud i nu højre venstre. Hvor skal han hen? Der er kassen. Han lopper. Og han scorer. 1-0 til Brian Riese. Laver han banden her. Op på banden og ned i kassen. Det kan ikke være nemmere. Så nu skal vi prøve en lidt sjov en, en lidt mærkelig en. Bolden kommer til at ligge lige her. Eller her omkring. Simpelthen forsøge at sparke den ind på væggen. Og se om jeg kan få den ned i kassen. Lad os se. Det var en lille sjov en. Tror Thierry Henry han ville være rimelig stolt af den der. Det var ikke så svært. Så alle sammen, så skal vi til noget lidt sværere. Bolden er her. Kassen er der. Bolden kommer herned. Jeg kommer simpelthen til at drible frem med bolden. Og skal via hælen se, om jeg kan sparke ned i kassen. Lad os se, om jeg kan gøre det. Nu skal vi simpelthen se, om vi ikke kan lave trickshot med numsen. Kassen er stadigvæk her. Det store kamera herovre. Jeg kommer til at stå nogenlunde her. Jeg skal sparke bolden op i luften. Rampen med numsen. Over i kassen. Lad os se. Ej, den tæller ikke. Det må vi kunne gøre bedre. Den tæller. Det var trickshot med numsen. Så er vi blevet klar til den aller sidste. Det der skal ske, det er, at kameraet står her. Det store kamera. Bolden ligger der. Jeg løber hen til bolden. Sparker til den. Og skal simpelthen have ned i kassen, helt ned i den anden ende. Så det bliver spændende. Så er vi klar. Boom! Så gør man det, drenge og piger. Der skal ikke mere til. Et par forsøg, så er den der. Det var det, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Også selvom alle skuddene måske ikke er helt vildt fede, helt vildt svære. Nogle var sværere end andre. Der var også et par stykker, der var okay svære, men videoen var simpelthen bare ment som sjov ballade. Så hvis I kunne lide det, så smid selvfølgelig et like og abonner på min kanal, hvis I vil se flere skills. Flere med kassen, måske med en skraldespand, med andre ting. Hvis I har nogle idéer, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet, så jeg ved, hvad I gerne vil se. Så kan det være, at jeg tager det til mig og laver nogle videoer med det. So thank you so much for watching, and I'll see you next time.